velkommen til yogapraksis. Jeg hedder Line, og i den her praksis vil jeg lave noget yoga for energi og styrke. Så det er en praksis, hvor du, hvis du har nogle skavanker, det har vi næsten alle sammen, hvis du har nogle lidt større skavanker, så skal du også lige lytte ekstra meget til dig selv. Prøv at lave et par justeringer undervejs. Yoga skal ikke gøre ondt, men i den her praksis kan man godt blive lidt fysisk udfordret. Og det er helt okay. Men lyt til din krop, og praktisere virkelig med respekt for, hvad du har. Det er jo et fantastisk vejr for tiden. Det her forår, der bare er kommet stærkt til os. Så det kan nogle gange betyde, at vi indeni mærker forår, masser af energi og lys, inspiration og idéer. Og det kan også være det modsatte, at vi faktisk er sådan lidt, den her krise gør det måske ikke nemmere, vi skal være meget indenfor, lidt isoleret. Så derfor skal vi nogle gange selv lige tage teten og ligesom vandkultivere de her forårsfrø i os selv. Så sådan en praksis til at gøre det med at inspirere til lidt kultivere, lidt styrke og energi i os selv. Lad os starte stående. Inviter til, at du ikke har strømper på, fordi vi vil bruge måtten rigtig meget til at sådan holde imod. Strømperne af, hvis det er muligt. Og så starter vi frem på vores måtte, med fødderne under vores hofter. Prøv at mærke jorden under dine fødder. Mærke en styrke op igennem dine ben. Så blidt stemt fødderne i jorden. Løft dit hjerte mod himlen. Før nu dine arme op. Kig op. Og før så armene ned igen. Indånding, før armene op. Udånding ned igen. Indånding op. Udånding ned. Indånding, løft din energi. Udånding ned igen. Løft nu armene op. Før så hænderne til hjertet, bøj i dine knæ og flyd din overkrop hele vejen ned over din underkrop. Ha' en løs nakke her i foroverbøj. Stem så hænderne mod din skinneben. Før din krop i en lang linje fra haleben til krone. Skuldrene væk fra ørerne. Tag en indånding her og udånding foroverbøj. Indånding gennem næsen. Forlæng. Og udånding foroverbøj. Tre gange mere. Foroverbøj. Placer nu hænderne solidt i måtten og træd tilbage til plankestillingen. Lav en planke her, hvor du har hænderne under dine skuldre. Stærke arme, aktivt skulderåg. Løft din navle op imod din rygsøjle. Aktive ben. Sænk knæene i måtten og sænk nu din overkrop hele vejen ned til mavelæggende. Stræk tæerne væk. Albuerne langs siden. Rul skulderbladene sammen. Løft hjertet til en baby cobra. Tag en indånding. Og udånding, sænk ned igen. Fire mere. Indånding, baby cobra. Udånding ned. Sænker ned. Underdrejer tæerne. Løfter med hofterne først. Op til alle fire. Underdrejer tæerne. Fortsat til hunden med hovedet nedad. Bøj godt i dine knæ. Skub frem med hænderne. Og ræk længde på din rygsøjle. Fra hale til krone. Sæt din højre hæl i måtten. Bøj det venstre knæ. Sæt venstre hæl i måtten. Bøj det højre knæ. Gå lidt på stedet. Herfra. Søg begge hæle mod måtten, bøj knæene, kig under højre armhule, under venstre armhule, kig så frem, træd nu højfodet hele vejen frem, du kan gribe anklen, hjælpe foden på vej, og venstre fod følger efter, skub hænderne mod skinbenene, tag et halvt løft, forlæng din rygsøjle, og fold så til foroverbøj, armene langs siden, flyd hele vejen op. Og sæt hænderne foran dit hjerte, armene langs siden. Indånding, flyd armene op.
Udånding, flyd til foroverbøj. Halv løft, forlæng din rygsøjle, tag en indånding. Og placer så hænderne til måtten til plankenstilling. Styrke i din planke, og sænk så knæene i måtten og overkroppen hele vejen ned. Indånding til en kobra, udånding, sænk ned. Underdrej tæerne og løft op til alle fire, og til hunden med hovedet nedad. Bøj i knæene, indånding, kom op på tæerne, udånding, begge hæle i måtten. Indånding op på tæerne, udånding, hæle i måtten, tre gange mere. Herfra, kig under højre armhule, kig under venstre armhule, kig så fra, og træd nu venstre fod hele vejen frem. Hjælp foden på vej, høje følge efter. Indånding, halv løft, udånding, foroverbøj. Indånding, flyd armene hele vejen op, og udånding, hænderne foran hjertet, armene langs siden, slap af et øjeblik. Mærk allerede lidt mere energi i kroppen, lidt varme du har skabt med et par solhilsner. Herfra søger du dine fødder til en smal hoftedistance og sætter dig ned i en usynlig stol bag dig. Hænderne foran hjertet, prøv at lægge vægten godt på dine hæle. Aktiver dine ben, styrke i ben og baller, og læg nu om muligt vægten på højre fod, prøv at løfte venstre fod. Sænk venstre fod i måtten, løft højre. Højre fod tilbage, stem i, løft hele vejen op. Flyd armene op, indånding, og flyd armene hele vejen ned igen. Halv løft på en indånding, forlæng din rygsøjle, og træd så tilbage til plankenstilling. Her fra plankenstilling kan du søge dine underarme i måtten til en underarmsplanke. Prøv her at have super aktive skulderåg, aktive skuldre, albuerne cirka under skuldrene og hænderne frem for albuerne. Her kan du nu aktivere din kerne, blive her, eller prøv at løfte din høje fod, sænke igen, løfte venstre fod, sænke igen, sænk knæene i måtten og sænk nu dit bækken hele vejen roligt ned. Ræk dit hjerte frem og op, stræk tæerne tilbage til sfinksenstillingen. Lille bagoverbøj i sfinksenstilling. Tag en indånding her, underdrej så tæerne, og udånding underarmsplanke. Aktiver din kerne, indånding, sænk roligt bækkenet ned. Ræk hjertet frem og op til en sfinks, og udånding underarmsplanke. Tre mere. Mødes nu i underarmsplanken, så begynder du nu at løfte dine hofter. Gå dine fødder frem mod delfinen, stillingen, super stærke skuldre. Herfra en løs nakke. Hvis dine skuldre er okay, prøver du nu at sætte din højre hånd i måtten. Venstre hånd i måtten lander i hunden med hovedet nedad. Inden vi nu skal have vores højre fod frem, kan du søge høje fod og bag dig, en trebenet hund, hvor alle fem tæer peger ned, og søg så foden hele vejen frem mellem hænderne. Herfra løft din venstre hæl, så du er på venstre forfod. Løft hele vejen op og find balance her i vores lunge-stilling, så en løbers lunge. Sæt hænderne foran hjertet og se nu, om du kan søge balance på din højre fod. Balance, og måske ser du hele vejen ned mod kriger 3, hvor du har en lang linje fra hale til krone. Ræk armene langs siden, rul skulderbladene sammen på ryggen, balancerer. Super flot, før venstre fod tilbage og land i den her lunge-stilling, før armene op. Indånding, stræk forreste ben ud, udånding lunge, fire mere.
Træd tilbage til planken stilling. Skub dig herfrem tilbage til hunden med hovedet nedad. Indånding, løft venstre fod og bane, trebenet hund, og udånding, før foden frem mellem hænderne. Hjælp foden på vej. Kom op på din høje forfod og løft hele vejen op til høj lunge-stilling. Herfra kan du føre dine arme op og hænderne til hjertet. Prøv nu at lægge vægten på venstre fod. Find balance, blive her i en lille balance. Eller søg hele vejen ned mod en kriger 3. Du kan føre armene langs siden, rulle skulderbladene sammen, ræk energi tilbage gennem fingerspidserne. Super godt, før roligt, elegant som muligt, høje fod tilbage, ræk armene op, tag en indånding. Stræk benet ud og udånding, lunge-stilling, 4 mere. Herfra lunge-stilling, før hænderne ned på hver side af forreste fod. Træd tilbage til planken stilling. Indånding her og udånding, hunden med hovedet nedad. Herfra kan du søge knæene i måtten. Og komme op og sidde på din hæle, hænderne foran hjertet, flet fingrene og lav bevægelser i dine håndled. En sidste øvelse, en armstyrke, armbalance og også en lidt legende stilling. Så tag det med et smil, lad det være legende prøvende. Herfra kan du søge fødderne i måtten, kom til alle fire. Så søger vi nu vores højfod i måtten. Og venstre fod i måtten, så vi lander i en squat-stilling. Det kan være, det er rigeligt for dig bare at komme hertil, så kan du blive her, eller så søger vi i kraven-stillingen. Spred nu dine 10 fingre godt ud, placer hænderne i måtten. Albuerne er på indersiden af benene, og du har et bøj i albuen. Stemmer hænderne i måtten, løfter din bagdel godt op. Bøj i albuen, så du har nu en hylde, hvorpå du kan placere dine knæ på dine overarme. Du kan have en lille pude, et tæppe foran dit hoved. Så kan du begynde at søge op på dine store tæer, lægge vægten godt i armene. Løft din navle op mod din rygsøjle. Du kan blive her, eller så kan du prøve at løfte den høje fod. Søg ned igen. Prøv at løfte venstre fod, søg ned igen. Eller du kan prøve at løfte begge fødder. Flyve i kraven stilling. Giv lov til at lege. Giv lov til at falde. Giv lov til at prøve igen. Giv lov til at udfordre dig selv. Ud af komfortzonen, hvor magien siges at ske. Så det kan være, at der er noget magi, som den her tid, den her coronatid, bringer med sig. For der er en del af os, der er lidt ude af komfortzonen. Måske vi i den her tid kan prøve noget nyt, lære noget nyt, prøve tingene på en anden måde. Når du har leget nok, kan du langsomt begynde at finde tilbage til alle fire. Kan du ikke komme ned og sidde på din hæle igen? Stræk tæerne tilbage, sæt hænderne sammen og lav bevægelser i dine håndled igen. Hvis det værker lidt i håndledene undervejs i praksisen, er det ofte en god ting, at vi får styrket vores håndled. Herfra kan du nu søge hænderne i måtten, åbne knæene og smelte ned i barnets stilling. Du kan bruge dine hænder som en hovedpude, hvile i denne her stilling. Søg din bagdel godt tilbage, hvile din pande, luk dine øjne og tag en indånding gennem næsen, ud gennem munden. Slap af. Træk vejret 3-5 gange mere. På din indånding lad maven løfte sig. Og udånding, lad maven sænke sig. Slap af.
energigivende og styrkende praksis. Hvis du har lyst, kan du nu tage et hvil i hvilestillingen, den måske allervigtigste stilling. Læg dig ned et par minutter. Det kan også være, at du har en anden træning, du skal lave. Det kan være, at du har nogle yogastrækstillinger, du vil lave. Og ellers ønsker jeg dig bare en fortsat god dag med lidt mere energi og lidt mere varme i dit system. Namaste, og mange tak for din praksis.